I dag er en særlig dag. Vi fejrer den sociale frivillighed her i Rødovre, og det gør vi landet over. Og det er virkelig noget, der er værd at fejre. Især fordi det er i over 25 år siden, at vi her i Rødovre fik vores første frivillige politik. Og frivilligpolitikken, det står mig meget nært. Jeg var dybt involveret i arbejdet dengang, og med den fik vi skabt grundlaget for den blomstrende frivillighed og det blomstrende frivillige liv, vi har her i Rødovre i dag. Det er for eksempel vores fantastiske frivilligcenter, mange af foreningerne i Kærene eller i foreningshuset. Vi fik masser af vigtige sociale foreninger i tilknytning til dem, vi havde i forvejen. For 25 år siden mødtes kommunen og frivillige som jer for at finde frem til fælles visioner og mål for den frivillige sociale indsats. Og vi fandt også frem til, hvor der især var brug for at gøre en særlig indsats. Vi var ret enige om, at vi ville samarbejde med gensidig respekt for hinandens styrker. Vores værdigrundlag for frivilligt socialt arbejde i Rødovre blev grundlagt dengang. Dengang der var jeg formand for Socialudvalget, og jeg kan huske, at Karen Jespersen, som var socialminister på det tidspunkt, var med til flere af vores møder. Og hun var opløftet over at se, hvordan vi mødte alle de forskellige mennesker i frivilligheden i Rødovre. Borgere med forskellige baggrunde, foreninger, organisationer, politikere og embedsmænd, for at sætte en fælles retning og for at få styr på, hvordan de penge, vi havde fået af Socialministeriet, skulle bruges fornuftigt. Til gavn for det frivillige sociale arbejde. Og i sidste ende til gavn for de borgere, som havde det svært. Jeg synes, det var banebrydende. Det var nyt og samtidig skrøbeligt. Måske netop fordi det var så nyt. Det var en helt ny måde at tænke relation mellem kommune og civilsamfund. Og jeg må sige, at jeg oplevede også hurtigt, at det nye spæde samarbejde bar frugt. At kommunen og de frivillige gik fra at være parter til at være samarbejdspartnere. Borgere og kommune begyndte at samarbejde på en helt anden måde om at løse problemer i vores lokalsamfund. Man kan sige, at vi var ambitiøse dengang, og det er vi også i dag. I frivillige, I er med til at sætte barn rigtig højt. Og jeg er taknemmelig, og jeg er imponeret over, hvordan I nærmest buller derudad og finder løsninger, så andre kan lykkes med at tage del i vores fællesskab. Her er der ingen, der bliver efterladt på perronen. Der er sket rigtig meget på de 25 år. For 25 år siden var frivilligt socialt arbejde ikke noget, man anerkendte på samme måde, som man gør i dag. Sådan er det heldigvis ikke mere, og det er jeg rigtig glad for. Og jeg kan jo bare se, hvordan frivilligheden her i Rødovre er blomstret. Sammen har vi skabt nogle rigtig gode rammer for frivilligheden. Og selvom der er sket meget, så kan der stadig ske nyt, og vi skal blive ved med at være nysgerrige på at dyrke samarbejdet, uden at gå på kompromis med de frivillige foreningers selvstændighed. Grænsen mellem den offentlige indsats og den frivillige sektor, den flytter sig hele tiden. Og det gør, at vi skal blive ved med at være nysgerrige på hinanden og på de rammer, der er brug for, så vi kan blive ved med at løse lokalsamfundets udfordringer, både sammen, og vi sammen kan være med til at holde gnisten i live. Vi skal også blive ved med at skabe løsninger sammen med borgerne, de frivillige, sammen med Rødovre, så vi også i fremtiden har en oplevelse af, at alle er en del af fællesskabet. I er med til at skabe og udvikle et Rødovre, hvor der fortsat er plads til alle, hvor vi hjælper og hvor vi støtter hinanden, især mennesker i udsatte positioner, til at få et langt bedre liv. Og for det skal I have 1000 tak. Temaet landet over for Frivillig Fredag i dag er tak fordi. Og I skal have en kæmpe tak, fordi I for 25 år siden mødte op. At I var med til at skabe rammerne for det blomstrende frivillige sociale liv, vi har i Rødovre i dag. Og I skal have kæmpe tak, fordi I bliver ved med at møde op. At I bliver ved med at bakke op og stille op for de mennesker, de Rødovreborgere, der har brug for hjælp og for støtte. Tak fordi I tager et medansvar for de løsninger, der skal skabes, og for de indsatser, I dagligt udfører til gavn for så mange mennesker. Og tak fordi I fortæller os, når der er noget, vi kan gøre bedre. Vi som kommune skal skabe rammerne og rum til at styrke fællesskabet, så mennesker kan mødes og udvikle personlige relationer og netværk. Det er den her aften et godt eksempel på. Og jeg er stolt over den indsats, kommunen sammen med jer frivillige sociale foreninger har sat i gang, og som I dagligt udfører. Og tak fordi jeg må være med her på skærmen, nu jeg desværre ikke havde mulighed for at deltage i aften. Jeg vil ønske jer en rigtig god aften, og 1000 tak for jeres fantastiske indsats.